Ja, kære seere, så er der blevet tid til Studio Hotline endnu en gang, så træd I blot lidt nærmere til skærmen, for nu begynder det. Dag og rigtig hjertelig velkommen endnu en gang, kære fantastiske, forrygende og helt enestående og ikke mindst unikke seere, som sidder lige netop derude og kigger på i dette øjeblik. Mit navn er Jørgen Bertelsen, det her det er jo naturligvis Studio Hotline, og som så vanligt, og ligesom i sidste uge, ja, så har jeg faktisk den samme due i studiet igen, og det er jo selveste, ja, hvem er det mon? Det skal I se lige netop nu. Ja, som I nok kunne se, så er det jo faktisk Lisa Per Duen, vi taler om her. Og det er jo en due, som har haft en utrolig karriere. Har solgt over 1,3 millioner CD'er. Så det siger jo meget om deres popularitet. Så velkommen til jer to. Tak for det. Det er jo dejligt, at I nogle gange lige kunne komme jo. Ja. Ja. Jo, jo. Så, men altså, I har jo haft en mega karriere, kan man sige jo. Altså har solgt 1, ja, jeg ved ikke, hvor mange CD'er det blev til. Det var i hvert fald mindst 1,3 millioner CD'er, ikke? Ja, det var det. Altså, vi har jo ikke det helt eksakte tal, fordi der sker det, at jeg kan huske, jeg sagde til en fra et af de pladeselskaber, som vi har været ind over, og det var oppe i Nordjylland, det er ingen hemmelighed, det var oppe i Mogens Willersen. Ja. Og hans bror, han vi en del med i vores, da vi havde det her studie. Og så siger jeg til ham, ja, vi har jo nok solgt en 300.000 af de der, vores allerbedste år. Mm. Ja, det kan jeg ikke gøre, sagde han så, for det er mig, der har solgt dem. Det, der har solgt mange flere, sagde han så. Okay. Men jeg har i hvert fald ikke hørt flere, sagde han så. Nej, men det er det, for det er med, der har solgt dem. og hvis der sådan man solgt ret mange på den måde der, så må man jo nok sige, at så løber det jo op i mere end det. Ja, men det er rigtigt. Ja. Men det siger jo utrolig meget om jeres popularitet. Lise, hvordan er det at være så populær, må jeg så bare spørge dig? Jamen, det er dejligt. Det er da dejligt. Ja. Altså, det må da, altså, mange kunstnere, de skal jo ligesom kæmpe sig til det. Altså, det har I også, selvfølgelig også gjort, jo. Det gjorde vi jo egentlig fra starten af. Det er men at det så ender med, at I har så kæmpe en succes. Ja, det er altså, det må jo være dejligt, for det er jo ikke alle, der gør, opnår det, selvom de har kæmpet så meget som jer. Nej, ja, det er rigtig dejligt. Og det er rigtig dejligt, når folk skriver til os, også på Facebook og sådan noget, at de holder af os, vores musik og vores tekster og sådan noget. Det er rigtig dejligt. Men I kan jo ikke nå at svare tilbage til dem alle sammen, det. Og så vidt vi kan, så gør vi. Også når vi fik mail før i tiden, når vi fik breve, så svarede vi altid på dem. Jo, det gjorde vi. Okay. På Facebook, der må jeg indrømme, der har jeg lige for nylig skrevet, at jeg er jo ikke inde hver dag på Facebook. Det har vi ikke tid til. Mm. Og så har jeg også skrevet, at det er næsten uoverkommeligt at svare personligt på dem alle sammen. Ja. Men jeg er glad ved hver eneste henvendelse, det er lige så også. Men vi kan ikke svare på dem alle sammen, fordi så kan vi ikke lave andet end sidde på Facebook. Nej, men det er rigtigt. Men der kan jeg jo selvfølgelig også lave sådan nogle beskeder, som svarer lidt til det, de fleste har spurgt om. Og orientere lidt om, hvad sker der egentlig, og så videre. Men når vi får mail og sådan noget, dem svarer vi altid på. Ja, som regel. Ja, det gør vi. Ja. Får I mega mange vi mails? Vi får også mails, og vi får, og førhen, der var det jo breve, vi fik, og dem svarede vi også på. Ja, det gjorde vi. Altså det føler vi ligesom, at det skylder vi de mennesker. Mm. Når de tager sig tid til at sidde og skrive til os, så kan vi også på det tidspunkt bruge den tid, det tager os at svare tilbage. Ja, men det er rigtigt. Men det må jo være dejligt at have så meget, altså så stor en opbakning. Altså, det er det omkring også. Det, man laver jo i hvert fald. Altså, men det er jo en mærkelig oplevelse også.
Ja. Og jeg må indrømme, at både Lisa og jeg har jo i mange, mange år, så havde vi jo, vi gik på Strøget i København, så kom folk og sagde, nej, skal I synge her? Så kigger vi på hinanden og tænkte, hvor kender vi dem fra? Hvor kender de os fra? Og så, jeg kan huske en gang, vi havde været et sted hen, hvor der så, vi er ude til noget koncert, og så lige pludselig siger, ja, vi har gæster i aften fra Jylland, Lisa og Per, og så kigger vi er gode venner med Bent Alby på Se og Hør, som er journalist der, og vi er rigtig gode venner med ham, og hans mor og far i øvrigt også. Ja. Og så siger jeg til Bent Alby, er det noget, du har sagt? Nej, jeg har det ikke. Ja, hvor kender de så også fra? Ja, I er så dumme, så I aldrig opdager, at I er blevet berømt. Nej, men er det ikke også så tit, når I så bare er ude sådan ganske normalt og går en tur et eller andet sted i en by, at folk så kommer hen til jer, så tror de faktisk optræder, men så er I bare ude og se byen, eller hvad ved jeg? Jo, men det er også dejligt, at der er nogen, der samtidig siger, synes I ikke, det kan være lidt træls? Det har vi aldrig syntes. Nej. Fordi vi har da altid gerne, altså det er jo klart, hvis du beskæftiger dig med det her, så er en af facetterne, det er det jo, at du bliver kendt. Og det, at du bliver kendt, det er jo også samtidig en indikator for, hvor populær det er blevet, det du laver. Ja, ja. Og så kan det ikke hjælpe, at du ikke kan lide, at folk de kommer og hilser på dig. Det kan vi godt lide. Det synes det er dejligt. Ja, og folk stopper også og taler med os på gaden. Og det er jo dejligt, fordi det er jo på grund af de mennesker, vi er. Jamen, det er rigtigt. Er det, vi er. Ja. Det er jo også på grund af dem, for havde mennesker ikke kunnet lide det, vi lavede, jamen, så havde der jo ikke rigtig været, noget. Nej, så havde det bare været sådan en lille hobby. Ja. Ja. Det er ligesom sangen. Vi har hørt samtidig, at nogen siger, nej, nu den der sang, nu har vi sunget den, så længe den er ved at hænge os ud af halsen. Vi har sådan en som vores allerbedste år. Jeg er lige så glad ved at synge den i dag, som jeg var for 20 år siden. Ja, det er simpelthen bare en sang, der sidder fast i dit hjerte. Ja. Ja. Og jeg synes, at sådan en sang, der er blevet så populær, fordi den siger mennesker noget, den kan du da ikke blive ked af at synge. Nej, det kan man da ikke. Og prøv at tænke, hvor mange tusindvis af mennesker, der har et specielt forhold lige netop til den sang. Ja. Det er der rigtig mange. Og så var den, der synger den. Ja. Og så vide, jamen altså, det er mig, der når ud med det til de mennesker, til deres oplevelser. Ja da, vi synes da, det er dejligt. Ja, det må jo være en super fantastisk følelse også. Jamen det er også dejligt. Ja. Men har I også den følelse, også når I er ude og optræde? I bliver aldrig træt af det? Nej. Vi lovede hinanden, da vi startede i sin tid, at hvis vi nogensinde kom så langt, at vi sagde, ej, nu skal vi underholde igen, vi gider ikke, så skal vi stoppe. Ja. For så bliver det ikke til glæde hverken for os selv eller for det publikum, vi skal underholde. Ja. Fordi i det øjeblik, du ikke bryder dig om det, du laver, og det gælder jo så alting. Mm. Hvis ikke du selv er positiv og tror på det, du laver, jamen så kan du heller ikke give noget. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men vil det så faktisk sige, at du kan faktisk sidde her og sige, at du har aldrig været træt af at skulle optræde en eneste gang nogensinde? Det kan da godt være, at man en dag har været træt ja. Og tænkt, ej, nu skal vi jo køre så langt. Ja. Men lige så snart du er afsted, så... Det er måske bare lige, når man er derhjemme, at man siger, åh, nu skal man til afsted. Men når du så først har sat dig i bilen og på vej ud, så glæder du dig. Ja, helt bestemt. Ja. Altså det der selvfølgelig kan være svært, det er jo, at du skal til København og optræde klokken 7 om aftenen. Mm. Ikke? Og du er nødt til at køre tidligt hjemmefra, fordi du skal være derovre, og tingene skal være på plads. Og du skal med en natfærge hjem, eller i værste fald, så skal du køre hele vejen hjem. Ja. Det er en lang dag. Jamen, og vi har samtidig haft dage, hvor vi kan sige, at det er 18-19 timer, fra vi tog hjemmefra, og til vi kommer hjem igen. Så klart er vi træt. Ja, der var engang en fra en lokal. Man kan godt være træt, men du er ikke træt af det. Nej, det er rigtigt. Det er måske mere af køreturen og den der ekstra tid. Ja. Det er ikke så meget lige det med at optræde. Nej. Der var en fra en lokal radio engang, der gerne ville med at lave en radioudsendelse om at være sammen med os. Og der havde vi tilfældigvis tre job på Sjælland. I København. Ja. Og vi... Kørte, og vi hentede hende klokken 5 om morgenen. Hun sagde, at jeg kan ikke forstå, at nu er det tredje gang. Og I er stadigvæk lige frisk, så siger jeg, at det er et spørgsmål, om det er noget, man sætter sig op til. Fordi de, der er
der skal se os eller høre os den sidste gang, de har jo betalt for at få nogen, der er friske. De har jo ikke betalt for at få nogen, der er trætte. Nej, det er rigtigt. Så vi skal være friske hver gang. Da vi så skulle hjem, så sagde hun, jeg kan ikke forstå, at I kan klare det. Men nu skal I bare gå hen og sove på færgen, og så skal jeg nok vække jer, når vi kommer hjem. Vi havde ikke aldrig fået hende vække. Nej, vi havde køjer. Det var dengang, vi kunne sove på færgen. Ja. Så det er ved at være nogle år siden. Ja. Og så sagde hun, jeg skal nok vække jer. Og jeg ved ikke meget, vi bankede på hendes dør, vi kunne næsten ikke få hende vækket. Men det var 23 timer, vi var afsted. Vi hentede hende klokken 5 om morgenen, vi hjemme klokken 4 næste morgen. Ja, det er også lang tid. Plejer vi at gøre det. Jeg ved godt, at det er lidt i overført betydning. Jeg tror heller ikke, jeg kunne i dag. Nej. Men vi siger 23, jamen vi er to mennesker, ikke? Så det er jo 46 timer. Ja, til sammen. Så det er jo ikke sådan en uges arbejde på. Ja, det har du ret i. Så er det lige pludselig ikke ret mange penge, man får for det. Nej, det kan godt regne ud. Timelønnen, den bliver noget mindre, når det er på Sjælland. Ja. Det er jo det. Ikke også? Det er rigtigt, ja. Eller Sønderjylland, for den sags skyld. Lolland Falster. Ja, sådan er det jo, ja. Ja. Og i princippet kan I jo ikke kræve så meget mere, når I skal spille de steder. Nej. Fordi, altså, det ikke. Det kan vi kan ikke forlange mere. Nej. Det er klart, det vil være helt urimeligt. Ja, det er rigtigt. Ikke? Jo. Altså, de kan jo ikke gøre for, at de bor over i København, ikke? Nej. Altså, de kan bare flytte herover til Jylland, men det vil de jo ikke. Nej, det vil de ikke. Nej, det kan ikke forstå, for det er jo meget bedre her. Men alle jyder, de flytter jo derover. Jamen, det er rigtigt. Nok især de unge jo. Ja. Ja. Men nu, når I skal rejse til København, jeg ved jo, I er en hel del troende, og har I tit kirkekoncerter i København så? For jeg ved jo, I tager ud til mange kirkekoncerter. Jeg vil ikke sige, at vi har haft kirkekoncerter i København. Vi har haft en enkelt eller to, men vi har haft Frelsens her. Frelsens her over ved Sjælland, der har vi lavet en del koncerter efterhånden. Okay. Fordi de vil gerne have, at vi kommer. Og det er jo, vi har jo egentlig, også i de kristne plader, vi laver, den musik, vi laver, er lidt inspireret af. Jeg kan godt huske, når vi gik her som børn her i Silkeborg, og Frelsens Herre, de stod nede på havnen og spillede. Og på torvet. Ja, og samtidig så stod de også i Iskælderdalen. Ja. Og jeg kan huske, at vi var stort set de første, der var fremme, for det var dejligt at høre det her glade musik. Og så synes vi, at den glæde, der var i den musik, det ville vi gerne have i vores kristne musik også, fordi det kan vi godt lide. Vi kan godt lide den der forbindelse imellem glade, populær musik og så de kristne tekster. Så det har vi bygget videre på. Okay. Så det er vores måde at gøre det på. Ja. Og der er jo også, folk, der er kommet og sagt, altså når vi sætter jeres kristne plade på, så får vi sådan lyst til at danse. Ja. Jamen, så gør det dog, siger vi. Ja, så bare gør det. Ja. Jamen, det er rigtigt. Er der så forskel på at optræde i de jyske kirker eller de sjællandske kirker? Er der ligesom forskel? Nej, det er nej, det er det lige fuld hus begge steder? Ja. Nå, okay. Jamen, det er jo rigtig godt. Ja, jo. Ja. Ja. Vi har lavet en del på Sjælland, altså kirkekoncerter på Sjælland. Ja. Og Lolland Falster. Og, ja. Ja. Men der er også en utrolig fantastisk rumklang, ikke? Når I synger. Ja, men det er der, men den er ikke altid af det gode. Inde i kirken, vi har som regel altid selv vores rumklang med. Ja. Okay. Men i kirkerne er det svært. Det er rent faktisk svært. Der er vi nødt til at prøve at dæmpe den rumklang, der er. Fordi der er for meget tilbageslag. Og det. Okay. Så, altså de gamle kirker er jo mere bygget til akustisk musik. De er jo ikke bygget til al den elektroniske musik, så det vil mange gange rulle, hvis det. Ja. Men det er de nye så åbenbart, eller hvad? Det er lidt nyere? Ja, de moderne kirker. Moderne kirker. De er ikke bygget på samme måde. Nej. Så der har de taget lidt hensyn til det på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om det er det, de har taget hensyn til. Men der er jo en del koncerter, alle mulige slags i kirker rundt omkring. Det er der. Ja. Ja, det er sådan, nu hvor vi har lydmand med, der er det jo klart, der er det sværere, der er det lettere at få lavet en ordentlig lyd, så det alle kan høre. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt, ja. Ja. Men nu sidder jeg og kommer i tanke om ordet Polen. Ja. Hvad siger I så, når jeg siger Polen? Ja. Var det ikke et emne, vi skulle ind på omkring Polen? Jo. Altså, vi har aldrig været i Polen. Det har I. Vi er ikke så berejst. Nej, okay. Men vi bliver hjemme i det danske. Ja. Ja. Men vi har sagt ja til at underholde nede i Polen her i september måned. Det er jo det. Og der er vi væk så i 4 dage. Altså, vi rejser ned en dag. Fordi
vi synes, det er en frygtelig lang tur. Så Per, han havde spurgt, kan vi ikke køre med bussen derned sammen med gæsterne? Det er et dansk rejseselskab, der rejser derned. Jo, men det kunne vi godt. Så vi skal med bussen. I skal med bussen til Polen. Og tale med folk på vej. Nej, nu siger du godt nok, at vi skal køre klokken 2 om natten. Ja. Det er jo frygteligt, det vidste jeg ikke. Det står i programmet. Ja. Uha, der fik du et chok. Men det er kun inden for Randers, så det er ikke så galt. Men okay. Så kører vi med bussen derned. Ja. Og skal være der i 2 dage. Ja. Ikke? Jo. Og så rejse hjem den 4. dag. Men der skulle I optræde i Polen. Ja. Ja. Men vi er da lidt spændt på det, fordi altså det eneste polske ved Lis og jeg, det er vores navn. Ja, det er jo det. Ja. Ja, fordi jeg plejer ikke at sige, jeg skulle have hedt Henriksen, men så sprang trykkeriet i luften, og så kom jeg til at hedde Kavski. Kavski. Ja, det er rigtigt. Ja, det er jo et specielt efternavn, altså her i Danmark, ja, må man sige. Ja, det må man sige. Men i Polen er det jo ikke jo. Der er det er jo ligesom Jensen. Ja, det er Jensen. Videre, det er Jensen-navn. Ja. Og vi hørte igennem Vandy Torek, som vi jo lavede nogle indspilninger sammen med. Han sagde, at det var fra omkring Warszawa. Ja, den måde, fordi, det var stavet på. Mine bedste forældre altid sagde Karusetski. Eller Karutski. Ja, Karutski. Det lyder næsten helt russisk, hva'? Ja, godt ikke det? Jo. Og der sagde han, at den måde, det bliver sagt på, det siger noget om, at det var omkring Warszawa-området, at det stammer fra det navn. Ja, okay. Jamen altså, det er jo super. Men nu er det jo også sådan, at vi skal også lige runde et andet emne, og det er jo, at I er begyndt at have skrevet et bog, eller er begyndt at skrive en bog, faktisk for mange år siden, er det ikke rigtigt? Ja. Jo. Og som I stadigvæk er i gang med. Ja. Ja? Og det, ja, altså, du må hellere fortælle, at dit er det korteste. Ja, det korteste, okay. Fordi jeg er ikke noget længere end til at 6 år endnu. Nå. Fordi at jeg tænkte, at jeg skal... Hvad skal jeg så skrive? Så jeg fik jo startet op, og jamen, så er der mange ting, jeg kan huske fra min barndom og fra... Min far havde en træskoforretning inde i Silkeborg, og, ja, og den gård dernede, den var jo fyldt. Der var bogtryk og slagteri, og der var mange ting dernede, og der var jo mange ting, jeg oplevede der. Så jeg er ikke nået så færdig langt endnu. Nej, fordi jeg, du har utrolig mange ting at fortælle, ja, så du skriver rigtig meget ned fra, også, fra, ja, hvert fra år. Ja, fra barndommen, ja. Og det kan jeg jo godt se, hvis jeg skal blive færdig med den, det bliver jeg jo egentlig aldrig. Så det bliver en mega tyk bog? Ja, det gør det. Ja. Og det er ikke sikkert, bliver så spændende at læse for andre, så, som for mig selv. Det kan være, at mine børn ville synes, det var morsomt at læse. Jo. Men, det bliver den, det vi kalder en murstensroman. Ja, men vi har fået, der var nogen, der henvendte sig til os, ikke? Ja, et forlag. Ja, om de måtte skrive en bog om os. Ja. Ja. Så I har allerede forlaget i orden. Ja. Det er jo heller ikke bare alle en værd for de rettigheder, kan man sige. Og jeg har også skrevet en masse af det. Men jeg kommer heller ikke, fordi jeg siger til lige på et tidspunkt, vi bliver for navlebeskuende. Altså når man ser og skriver om sig selv, så er det helt utroligt, hvad man kan huske, når man sætter sig ned og skriver. Og det er jo ikke altid lige kronologisk orden, så kommer man lige pludselig i tanke om, nå ja, der var jo forresten også det og det og det. Ja, og det. Ja, men det er rigtigt. Men at det bliver til for mig, så jeg tror, at det er en fordel, der er nogle andre, der skriver det. Men I kan vel også godt skrive alt det, I vil. Og så når de andre så går det igennem, så kan de jo tage, hvad det er, at læseren nok vil synes, det er rigtig spændende. Men jeg tror, vi har aftalt med dem nu, at det, vi har skrevet, det får de, og så kan de smide det. Jeg tror egentlig, at det mere vil være sådan. Det er da mit indtryk, at vi egentlig bare fortæller til en eller anden optager, ikke? Jo. Nå, ja. Og så sætter de det sammen bagefter. Ja. Okay, ja. Jamen, altså, det er jo helt klart, det kommer også mig til at relatere os til vores kristne liv, og, og den måde, som vi opfatter tingene på i dag. Selvfølgelig gør det det. Ja, ja. Det gør det også, fordi det er også en væsentlig del, at vi synes, det er meget vigtigt, at vi får fortalt, hvad det betyder for os at have en tro, og hvad det betyder for os at være kristne. Og hvordan vi prøver på at leve vores liv ud fra de principper. Lad mig lige sige med det samme, det er ikke sådan, at vi tror, at vi er ret gode til det. Det tror jeg egentlig ikke, vi er. Men vi forsøger da. Ja, ja. Men altså, så det er jo også en god start. Jo. Ja. Det er det. Man hele tiden forsøger jo. Du kan jo kun gøre, hvad... Ja, vi er jo mennesker. Du er mennesker, og du er... Og du er den, du er. Ja, ja, det er jo det. Der var en i gang, der sagde til og Gud elsker en. Han elsker os, som vi er. Ja, det er jo det. Ja, det er jo det. Der var en, der sagde til os, tror I så, I er bedre end os? Så sagde jeg, nej, vi ved, at vi ikke er det. Okay. Ja. Altså, det synes jeg, det er væsentligt. Det er noget af det, som jeg synes,
der er godt ved kristenlivet, det er, at vi pludselig får helt sat på plads. Mm. Hvor befinder du dig egentlig? Hvor god er du? Og så finder vi ud af, at vi er egentlig ikke ret gode. Mm. Nej, nej. Ja. Jamen altså, alle mennesker har jo fejl. Ja. Og det er jo svært at lave om på sin egen fejl. Jo. Ja. Man kan forsøge man at kan gøre forsøge, sig selv ja. så god, man nu kan. Men man ved jo godt, at man er jo langt fra, som man skal være jo. Det, jeg synes, der er så dejligt ved det, det er, at nu er det jo så, det var i 1989, at vi blev personligt kristne. Og det vil jo sige, at personligt kristen, det vil sige, at jeg kan kun være det for mig selv. Ja, den 6. maj. Den 6. maj. Og det, som jeg synes var så dejligt for mig, det var, at førhen, der kunne du godt måske, hvis du skulle et eller andet, være sammen med mennesker og tænke, om de forventer nok, at du opfører dig og gør sådan og sådan og sådan. Mm. Og det gjorde du måske lidt og gemte dig lidt bag ved en skal og sådan videre. Og det var så dejligt befriende, fordi nu tænkte jeg, jamen jeg er jo den, jeg er. Mm. Og nu, jeg skal ikke stå til regnskab over for andre mennesker. Nej. Selvfølgelig skal jeg opføre mig ordentligt, og det håber jeg også, at jeg gør. Men jeg skal kun stå til regnskab over for mig selv og over for Gud. Mm. Og hvis så folk ikke bryder sig om mig, så har jeg lidt sådan nu. Så er det deres problem. Ja, ja. Det er ikke mit problem. Nej, altså man skal være, som man er. Altså du skal være, som du er. Ja. Og det tør jeg efter. Nu tør jeg være den, jeg er. Mm. Mm. Og jamen, det er ja, og du kan tro, det er hårdt ved mig. Det er så befriende. Vi var ude, det skal du lige høre, vi var ude til en fest en gang. Og du ved godt, så er det sådan meget almindeligt, at sådan, og så bliver der sagt op fra scenen, og så alle, der sidder for bordenden, de skal sørge for, at det bord, de sidder ved, de mangler ingenting. Nej. Og jeg var kommet til at se for bordenden ved sådan et bord, og det var med en masse musikere, og så begyndte de jo at hetse mig. Og Per, kan du ikke lige hente et glas til mig af det, og kan du ikke lige hente en øl, og kan du ikke lige, og Per, vil du ikke lige, så det sidste, så tænkte jeg, så tog jeg de her to store vandkander, der stod der, og så tog jeg dem med ud, og så hældte jeg vandet ud, og så kom øl i dem, og så gik jeg ind med dem. Så kiggede de på mig, så sagde de, Jesus lavede ellers vand om til vin. Ja, sagde jeg, men jeg er kun i lære, så det er kun øl, sagde jeg. Okay. Og så, ja, ja, jamen det var meget godt, den der. Ja, ja. Men altså, det var så de første år efter, der talte vi med en musiker, for vi bevægede os meget i det miljø ind i Randers, altså sammen med de musikere og sådan noget, fordi de spillede sammen med os og så videre og så videre. Og de kunne godt lige en gang imellem at slå et hul i jorden. Mm. Og vi kunne godt være sammen med dem. Og der var der en, der kom hen en dag til os og sagde, I skal bare vide, vi kender jeres holdning, og vi respekterer jer, fordi I kommer ikke ind, og så bliver der lige sådan trykket en stemning ned, når I kommer. Mm. For I kan godt være sammen med os alligevel, og vi kan godt have det sjovt, så I skal bare vide, vi respekterer jer. Ja, jamen, det var dejligt. Og det synes jeg er dejligt. Ja. Så har vi ligesom måske opnået os noget der, ikke? At vi skal ikke trække noget ned overhovedet. Nej. Det er jo et hvert menneskes selvstændige valg. Jamen, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Man skal være, som man er. Ja. Men jeg kunne jo godt tænke mig at høre en udgang et nummer fra jer. Ja. Skal vi ikke se et klip mere, hvor I synger? Jo, men lad os endelig gøre det. Vi har jo aldrig selv set det. Okay, men så har I mulighed for det nu i hvert fald. Jeg har samtidig det, at jeg går ned blandt publikum, når vi står på en scene, så går jeg ned blandt publikum. Og så siger de, skal du ikke synge? Nej, jeg skal lige ned og se, hvad jeg har aldrig set lige så bedre optræde. Ja, men det er rigtigt. Det var super, super godt. Ja. Men nu skal vi i hvert fald have et nummer mere. Og kære seere, det kommer specielt til jer lige netop i dette øjeblik.
ske. Ja, synger de ikke fantastisk, Lis og Per? Det må man da sige. Men Lis og Per, Lis, har du et eller andet her til sidst i udsendelsen, du lige vil have på plads? Ja, jeg synes, det er lidt morsomt, at vi som nogle af de første inden for genren ligger over på Dansk Folkemindesamling. Ja. Vi har jo, eller havde, skrabbøger helt tilbage fra, vi var unge og frisører og var amatører, revyskuespillere og alt sådan noget. Jeg ved ikke, var der en 6-28 kilo? Nej, der var 45. 45 kilo? 45 kilo? Og de spurgte, om de måtte have lov at låne dem og se dem. Og det sagde vi, ja, det måtte de gerne. Og så sendte vi det over. Og så ringede han og sagde, de kan slet ikke få hænderne ned herinde, for de har aldrig set så komplet en samling. Må vi få lov at beholde den? Ja. Og det sagde vi så ja til. Ja. Så vi ligger på Dansk Folkemindesamling. Det synes jeg er lidt sjovt. Ja, det er da fantastisk. Ja. Og man så et fantastisk materiale. Ja, ja. Det synes er jo super. Jeg er lidt sjovt. Ja. Men udsendelsen er jo desværre ved at være færdig, selvom vi godt lige kunne have snakket lang tid endnu. Jo. Okay. Ja da. Ja. Men Lis og Per, I skal i hvert fald have tusind tak, fordi I medvirker endnu en gang her i Studio Hotline i hvert fald. Det har været en stor fornøjelse at have på besøg. Tak fordi vi måtte være her. Ja, var tak så lidt. Fordi vi måtte være sammen med jer. Det har været dejligt at være. Det er dejligt at høre. Og til alle jer seere, jamen altså, det er jo også fantastisk, når I sidder derude foran skærmen og kigger med. Og tro det eller ej, jeg er jo naturligvis tilbage på banerne i næste uge igen med en ny person i studiet. Så hold jer munter, pas rigtig godt på hinanden og have det rigtig fantastisk. Hej så længe. Ja, kære seere, håber I har nydt den sidste halve times tid, for vi ses jo i næste uge igen. Hej så længe.